I 1958 købte Radiorådet en af kommunens største bondegårde, Enghavegård. Byggeriet af TV-byen begyndte i 1961 og blev siden udbygget etapevis, og først helt udbygget i 1983, hvor det rummede hele Danmarks Radios TV-produktion. Udbygningen skete efter en plan udarbejdet af arkitekt Wilhelm Lauritsen. Det blev officielt indviet af kong Frederik den 9. i 1965. For begyndelsen var der taget hensyn til en senere udvidelse med købet af en stor ubebygget grund, i mange år kaldet den hemmelige grund. Særlig markant er højhuset, der blev anvendt til kontorformål, og nu er TV-byen væk. I dag er det et levende byområde med mange flere boliger end oprindeligt planlagt i en blandet boligkontor og erhvervsbyggeri. Gyngemose Park har fået indkøbsmuligheder, privathospital og sidst kommunens nye flotte sportshal, Gyngemosehallen.